kæft, et chok, mand. Hej, Blok. Hej, Riven. Hvad fanden står der hænger i døren for? Ja, jeg så dig på min videoovervågning. Nå. Ja. Jeg skal bede om din bilnøgle. Hvorfor? Vi skal låne den. Nej. Hvorfor siger du nej? Det er fordi sidste gang, der kom den tilbage helt tom. Du har slet ikke ladt den op. Det er en elbil, Riven. Ja. Og hvad så? Har du ikke stik i garagen? Jo, men derfor er den stadig helt uopladt, da den kom tilbage. Det er sgu da ikke mig, der skal sætte din bil i stikkontakten. Det er dig selv. Hvorfor skal jeg gøre det? Fordi at det er dig, der har stikkontakten. Hvis jeg låner din telefon, og den er ved at løbe tør for strøm, så er det jo heller ikke min opgave at smide den i en oplader, vel? Ej, det synes jeg lidt, det er. Ej, det er sådan indiskutabelt, Rivold. Hvis det havde været en bil på benzin, så skulle jeg nok fylde den op. Men sgu ikke en elbil. Der tager du selv lige og smider stikket i, ikke? Nå. Det behøver jeg sgu ikke gøre. Giv mig nøglen. Okay, jamen det er du faktisk lidt ret i, jo. Ikke? Og så husk at lade den op. Er der strøm på? Ja, det er der nemlig. Skide fedt, mand. Perfekt, Riven. Godt. Det er perfekt. Hej. Har de også der? Hvordan fanden åbner man?